I den her video vil vi vise, hvordan vi renser et fadanlæg. Det du skal have, det er, at du skal have en rensedunk og noget rensepulver eller noget rensevæske. Det er jo vigtigt, at den rensedunk du har, der passer dykrøret med den kobling du skal rense med. I det her tilfælde er det den mest gængse, mest ofte brugte en S-kobling vi bruger, og det er også den vi har her. Så fylder du dunken op med vand. Så tager vi noget rensepulver. Det gør jeg lige her. Jeg har en, der er åben. Putter på pose her i. Sætter en dykrør på. Ryster du den. Så kan man måske lige fornemme, at det bliver meget, meget mørkere herinde. Det er alt sammen blevet rigtig, rigtig meget lilla hernede nu. Så skal du have noget kulsyre, eller du kan have et fadelsanlæg med indbygget luftpumpe. Det her luft eller kulsyre, det er jo for ligesom at trykke øllet, eller i det her tilfælde rensevæsken, ud af beholderen og ind i anlægget, så det kan komme ud af hanerne. Vi har valgt lige at tage kulsyre med i den her omgang, og jeg har tændt for den. Så tager vi en spand, sætter vi under her. Det er vigtigt, at når du renser et af vores anlæg, at du har slukket for kulden, så anlægget ikke skal bruge kræfter på at køle det ned. Fordi når man renser, skal man huske, at det vi putter igennem anlægget, det er uden alkohol. Så anlæggene, de kan godt finde på at komme til at fryse den væske ned, og så kan man opleve, at der kommer simpelthen ikke noget ud af hanerne. Så det er vigtigt, at man slukker for det. Så tager du din kobling, sætter den på, trykker den ned, så kan man se med det samme her, der kommer simpelthen en rigtig fin farve ned igennem slangen, og kulsyre den fylder lige en rensedunken op, og så skal vi ellers bare få noget ud af hanen. Det vi så gør her, det er, nu kan vi se, at der er øl igennem. Det bliver hurtigt, komme ud af anlægget. Lige om lidt, så skulle vi gerne se, at der kommer en anden farve ud af anlægget. Og den farve, den er formentlig sådan lidt grønlig. Og det er fordi, at når vi renser med vores rensevæske, så kan vi se, at den er meget, meget grøn. Og det er fordi, at der er øl i anlægget. Nu bliver den lilla. Det er rigtig fint. Det er lige det, vi vil have. Nu slukker jeg lige her. Og det er fordi, at åbner lige op her. Det er fordi, at når vi renser, så rensevæsken er lilla, og når der ikke er øl eller bakterier i vores anlæg, så er det lilla, for så ved du, at anlægget det er rent. Men med det samme, du kunne se, at det blev grønt, så er det fordi, at det viser os, at der er noget, der er brug for at blive renset. Så det er egentlig rigtig fint, ligesom indikator for at vise, hvad det er, der er behov for. Det vi så gør nu, det er egentlig, at vi lader hanen stå her med rens på i 5 minutter. Det kan også være 10 minutter eller kvarter. Det kommer lidt an på, hvor god vi har været til at rense vores anlæg. Så jo længere tid anlægget er stået med øl i, eller noget andet, cocktail eller vin, jo længere tid har det måske brug for lige at stå med noget rensevæske i. Det er vigtigt, at man ikke lader rensevæske stå i anlægget i flere dage eller en dag, fordi det er meget, meget hårdt, det her rensevæske for simpelthen det her rustfri stål inde i anlægget, og det kan godt gøre skade i stedet for. Nu mens vores anlæg det står og har rensevæske inde i anlægget for ligesom at se, om der skal være bakterier, så vil jeg lige forklare om en anden løsning i forhold til noget rens også, eller et supplement. Det er vores små rensebolde. Vores rensebolde, det er egentlig, hvis man har brug for at rense anlægget lidt ekstra grundigt. Det vil sige, hvis man nu føler, at anlægget er stået i lang tid, ikke blevet renset, og der godt kunne sidde noget snavs. Det kan også være noget øl, der måske er lidt mørkere eller et eller andet, og det kan være, at noget af rensen har lidt sværere ved lige at få det med. Så kan man lave noget, der hedder mekanisk rens, og det er de her små rensebolde. Så kan man tage sådan en rensebold, og så kan man tage sin slange af her ved øldelen. Så tager man simpelthen slangen af, og så placerer man den her lille rensebold ind i slangen, og så trykker man slangen ind
i sin speedfitting igen. Og så tager du egentlig bare din kobling, trykker den ned på din fustage eller din rensedump, ligesom vi gjorde tidligere. Og så kører den her lille rensebold, den kører simpelthen igennem hele systemet. Og så renser den rigtig grundigt slangen og inde i slingen, som sidder inde i anlægget. Og så ender den med at komme ud, og så sætter den sig lige herop i hanen, så du til sidst kan tage hanen af, og så tage den her lille rensebold ud igen. Så det er også en måde, hvis man virkelig har brug for at gøre det ekstra meget rent. Nu har vi ladt anlægget stå med rensevæske i, så nu vil jeg lige køre det sidste rensevæske igennem, for lige at tjekke, at det forbliver lilla, fordi så er det jo en indikator for, at det er rent. Det gør det, at vi simpelthen trækker ud. I kan godt se, det bliver faktisk lilla med det samme her. Nu kører vi begge veje her. Det er simpelthen bare lige for at se, hvis der skulle sidde noget i hanen, man lige kan prøve at få det med ud. Men det bliver ved. I mellemtiden, der har jeg fået sat vand her på i stedet for. Så lige om lidt, som I kan se her, så begynder det at puste lidt her. Og så skulle det her gerne blive helt gennemsigtigt igen. Det gør det nu. Og det er fordi, lige nu der kører jeg simpelthen bare, når man har kørt rensevæske igennem, så kører du bare ren vand igennem dit anlæg, for ligesom at få hele det her rensevæske, der skulle sidde i anlægget, for at få det ud. Så lige nu, der kører vi bare rensevæske, eller vand igennem, og lige om lidt, så den her beholder, den er tom. Og det har jeg gjort med vilje. Nu kan jeg se herovre, der begynder at komme lidt luft i slangerne, så lige om lidt, så begynder det at hoste lidt her igen. Og det er fordi, at jeg vil gerne have, at anlægget er helt tomt, så der heller ikke er vand i. Sådan der. Nu kan I se her, jeg kan ikke få mere ud af anlægget. Men nu er anlægget på den her hane, den er renset helt igennem. Vi har kørt rensevæske igennem, vi har kørt vand igennem, og nu har vi også kørt CO2 igennem. Så nu er hele den her produktslinge, den er helt tom. Så nu mangler vi en hane, og det er egentlig bare fuldstændig man til, som vi gjorde det først. Hvis man har brug for lige at vide, hvordan man skiller en hane ad, så har vi lavet en video, hvor vi viser, hvordan man skiller en hane ad, og hvordan vi samler den igen. Og det kan jo være rigtig godt, fordi selvom vi har renset anlægget igennem nu, så kan det jo sidde et eller andet, som vi ikke har fået igennem, eller fået ud i hanen. Så derfor er det en god idé en gang imellem lige at skille den ad også. Håber I får noget ud af det. Ha' en rigtig god dag.